Sasko. Sasko, Sasko. Það er væn. Hvað morður á? Það er reynd. Þetta styrir dingum að vönda ef við erum. Nu er vi i gang med det samme. Han var da så interesseret i ham. Sikkert er sko, du rundt med, siger du ikke der. Hva? Ja, det er jeg tænkt over. Det er ligesom at vente sig med sne. Om det bare er super sjovt, når det er. Skulle du have en lille tår kaffe? Har du nu tændt igen? Ja, når den lyser rød, så er det tændt, mor. Hala. Skulle du have en tår kaffe? Susi. Susi. Hej. Susi, Susi. Så skulle lige over se. Kan du godt kigge herom, Susse? Ja, du kan lige se, det er fint, hva? Ja. Nu er det så fint, Mads. Nej. Det skulle være godt. Hun har alt fra hjem og sådan her rådet. Butikker er hjemme på rigtig. Ja, det skal vi have vist derovre, så se, hvordan det ser ud hjemme med hende forældre. Nu skal det så vise sig sådan. Det skal vise sig rundt for alle forældre. Men det skal ikke være sådan noget, det skal altså slette pjat, der er her. Så jeg filmer den. Søsie, den der er det mindste af kunst. Du er det! Susie. Det er nok ikke, at man ikke kan til det som selv. Ja, Susie. Her er jeg. Inger, du skal være. Der lille Inger. Ved Amps. Over her, når jeg skal have. Okay, skal du have noget af det her? Inge, vil du have noget af det her? Det. Men her står du altid, at jeg skal have fingeren i foran. Så kan jeg lukke den anden øjne først. Hej. Jeg skal ikke tage så højt. Når du er så tæt på. Kan du nu tage en for kaffen, hvis du er varm? Så lad dig være med din pjat. Er du en fin? Det ligger ganske simpelt og flyder af bånd og skidt og møgla. Det bliver ikke godt herinde, Jens. Kan du godt lade være med din pjat, Jens? Jens Eriks. Jens Eriks hjemmevideo. Jens Eriks hjemmevideo. Eriks hjemmevideo. Jens Eriks hjemmevideo. Tryk, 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 tryk. Hvad skal jeg tryk på? En røg, da. Jens Eriks hjemmevideo. Jens Eriks hjemmevideo. Jens Eriks hjemmevideo. Jens Eriks hjemmevideo. Sød. Jens Eriks hjemmevideo. Prøv lige at stoppe. Jens Eriks hjemmevideo. Er det, jeg skulle sige? Jens Eriks hjemmevideo. Jens Eriks hjemmevideo. Thank you.
far? Nej. Nej, hvad skal det der betyde? Så. Hvad er det pjatteri der? Nu skal jeg have pakket gave ind til guldbrøllen. Glæder du til i morgen? Ja. Hva? Ja. Tror det bliver en god dag? Ja. Søren Christian. Kører den til nu? Ja, nu kører den. Så nu skulle hun køre der. Men jeg lød han til. Jeg lød han til. Nej, nu er han til at stoppe. Jamen, så skal du trykke en gang til. Kom.
Nej, du spiser bens. Det er alt for hårdt. Nu kan mindst have en kilo på. Ellers er det alt. Du har. Igen ikke, når du stopper. Og det er altså noget, der sker, når vi er optaget over nu? Nej, det er fri. Det er kun over sne. Og så står der AEC, så er det indspillet. Ja. Så er det indspillet nu? Ja. Mm-hmm. Og så står der vel for lidt lys, skulle jeg bare stille. Lav lægt, står der. Ja, det betyder for lidt lys. Det er væk nu. Ja. Det skal man synes, der er rækker mellem 10 meter og 1,2 meter. Kan du se det? Ja. Ej, nu stiller man. Ej, det er også tæt. Den kan ikke gå tættere på end 1,2 meter. Så skal man bare dobbelt op, vel? Tror jeg, den tager herhen til? Nej. Nå, det gør den af. Den bare måske? Ja. Jeg har jo rykket stort, så det er så tomt, at det er en stor.
It's so good. That's a big one. So it's still a real wonderful one. Then the next day, I'll put the extra dollar in there. Mm-hmm. The DNA's going Så lærer hun jo der, og så hørte hun hovedet sådan lidt om til at sige. Og så sagde jeg til dem, at vi skulle skynde os at ringe efter en ambulance. Jeg kunne i hvert fald lidt for være så nervøs for ham. Og så sagde jeg, at det har stået så stærkt der. Så sagde jeg, at det skulle lige øjeblikkeligt. Og så fik de jo der ringet, og så kom ambulance jo, babu, babu. Og så ringede det væk, og jeg spurgte, det var den der kim, så Anders.
kan lyse. Thank you. Hældte de kaffe, inden det blev koldt. En skam, du ikke kan sige, at det er selv, det sover. Men det kan du ikke. Hvis du lukker jorden op, så er det det samme, som er sådan, at jeg sover. Du må op og lege med en sæk. Hva? Du må op og lege lidt med ham, inden vi skal afsted. Inger, du skal op. Inger, du skal op nu. Herop. Der er kaffe der, det blev koldt. Kan du komme op? Du skal komme op nu. Ja. Vil du have noget kaffe? Ja, tak. Det står lige ved siden af. Inger, kom nu. Det er større, du ser lidt søvnig ud.
Nu kan du ikke få en af. Farvel. Farvel. Se lige dig selv, det er sammen. Det kan du se derhen fra. Ja. Nej, det er en skam, at han har fremkaldt det.